lovet, at han gerne vil signere plakater til dem, som gerne vil have en signeret plakat med hjem. Vi har et lille bord herinde, der er. Men ja, det er velkommen her til Galleri Lyskrig, hvor vi gør et lille plakat. Jeg vil gerne mødes med dig. Jeg er til min fødselsdag på nu.